Træmand og trækone skal giftes. Træmand, vil du gifte med trækone? Ja. Trækone, vil du gifte med træmand? Ja! Så må jeg hermed gerne kysse. Så skal vi stille op til et billede. Må de længe leve! Så skal vi på brillerrejse. Kom nu, farmand. Jeg kommer nu. Rolig nu. Skal vi ikke ligge os ned og sole? Nej, jeg skal først tage et kys. Ej, det begyndte at regne. Skal vi ikke skynde os tilbage til bilen? Jo, lad os gøre det.